Lars, computervirus er tit oppe i medierne. Hvor højt skal man prioritere at have et godt antivirusprogram? Meget højt. Du behøver ikke besøge særlig farlige steder på nettet, før du er i farezonen. Ganske legitime sites kan være inficeret. Der kan være spyware, malware. Din PC-sikkerhed, den skal altid være top. Og Norton er jo normalt et meget, meget anerkendt mærke i branchen. Hvad står vi med her nu? Altså, der er 2 produkter. Den ene, det er Norton 360, som er sådan et produkt, der gerne vil komme hele vejen rundt om din computer. Det vil sige, ud over det installeret et virusværn på din computer, så kommer det også med noget oprydning og noget sikkerhed og noget backup. Og så er der som sagt Norton Online Backup, som giver dig 5 GB online lager, hvor du kan lægge dine filer, og ligegyldigt hvor du er henne i verden, kan du nå dine filer igen. Og hvordan lever de så op til jeres test? Altså, jeg vil næsten sige, vanlig Norton stil, så gør de det rigtig godt. Norton 360 har levet lidt underligt liv. Det har ikke altid været lige godt med de sidste versioner, især version 4, vi står med her, der gør den det utrolig godt. Det belaster næsten ikke din computer. Det er installer og glem det. Det forstyrrer dig ikke ret meget, når du arbejder. Det dukker aldrig rigtig op. Og som jeg kan se det, så har det ydet det en ganske udmærket beskyttelse. Derudover så får du de her features med, at skal du rydde op på din harddisk, jamen det klarer den for dig. Skal du have taget nogle sikkerhedsbackupper, jamen du har 2 GB online backup med i programmet her. Det klarer den også for dig. Og alle de her små ting, det klarer den for dig. Så alt i alt et rigtig godt program. Og hvordan skiller de sig ud fra mængden af andre antivirusprogrammer? Altså, der findes ikke ret mange af den her type program på markedet, fordi det kan mere end bare antivirus. Kaspersky er kommet med et program, der hedder Pure, der er tilsvarende, men det er ikke i samme klasse som Norton. Altså, 360 er et program, som er en klasse for sig. Og hvad er slutresultatet? Norton 360 den får 4,5 stjerner. Det er et rigtig godt produkt. Norton Backup er lidt dyrt. Du betaler 380 kroner for at få 5 GB online backup i et år. Men stadigvæk, det er et godt produkt, så det får 4 stjerner.